Halløjsa YouTube. RVG her. Vi spiller lige lidt videre på vores Tekkit-verden. Og her er den der mine her. Fanden. Fuck. Den er fucked. Nej, altså. Så går vi op igen. Hey, altså. Gider jeg simpelthen ikke det der. Det er flabet, og det er uansvarligt. Gider det ikke. Så går vi bare op. Jeg har lige sat vores mad til at koge. Og som jeg kan se, har jeg fundet ud af det der med de der chunksloader. Det var bare noget. Så ja, det er alt af den skønneste orden. Jeg æder lige noget kylling med solnedgang. Det bliver fandme ikke mere romantisk, du. Vi har jo fældet en masse træ. Og der er fandme en cobblestone. Så er det ved noget. Duk. Pis, det kan jeg ikke. Sådan. 1 wooden door. 2 wooden door. Kan vi lige sætte der. Og så kan vi lige lave noget. Så kan vi lige lave en seng. Sådan. Og så gider vi ikke lige, at de her saplings, de kan lige stå der og vente. Vi skal sætte dem lige ud. Satan, mand. Så tager vi dem her. Går vi ind i vores skønne hus. Sætter vores seng. Sådan. Så sover vi. Hey, altså. Mander. Dejlig solskinsdag. Hurra. Okay, det var no-go. Det gider vi ikke mere. Samme. Den venter vi lige lidt med at flytte. Hvad er der egentlig her i? Vi kan lige tage. Så laver det også var godt lavet. Lige få dem fjernet mit crafting table. Jeg tror vi laver. Vi flytter lige sengen. Den sætter vi herover. Ja. Så er vi her ved opgangen. Så falder man ned i hullet, når man respawn. Så er det over vores crafting sted. Vi laver lige nogle kister. Nice. Hvad fanden er det? Kan I prøve at tjekke? En boomerang. En boomerang. Nice. Jeg tror lige, vi laver 2 kister i stedet for. Sådan. Så har vi en double chest. Så sætter vi den her. Så kan vi lægge alt vores lort i der. Alt det vi ikke skal bruge til en skid. Bum. Jeg tror lige vi går ud og planter nogle af dem her. Og så sorterer vi lige kisten. Det. Jeg tror lige vi tager jern og smelter først. Kobber har vi allerede smeltet lidt af. Så kan vi lige flytte den. Når den er færdig. Tager lige også den her kiste. Og sætter ind i huset. Oh god, der var masser af cobblestone. Jeg tror faktisk, vi laver kiste væk herover. Nu er den der jo fyldt op med lort. Bum. Sætter vi lige vores furnace der. Smækker det der i. Tager vi en masse bræk og lort. Sådan. Så smider vi hele pisset ind i her. Whoop. Swish. Fakler. Hvor er du, lille fakkel? Der var du.
Så tager vi lige noget mad. Der, og jern, der. Så sorterer vi det. Whoop. I med jernet. Kigger lige vores kælder ud. Se om den er blevet awesome. Fuck. Ren awesomeness. Fuck. Yeah, baby. Jeg tror også, vi laver fuld af stone brick hernede. Så tager vi lige og tager det her tager det her stone. Sådan. Så bliver det her nede i vores maskineafdeling. Tager lige og hugger alt lortet. Det gider vi nemlig ikke have mere. Så sætter vi en cobblestone. Sætter en, eller smooth stone. Stone brick. Smadrer en fakkel. Sætter den igen. Smadrer endnu en fakkel. Sætter en stone brick. Sætter faklen igen. Og så går vi ellers i gang med at fjerne noget smooth stone. Det er bare noget stone. Noget sten. Halvat. Jeg gider til ikke mere, du. Det er traller. Så vi har noget mere der. Og så tager vi det her. Sådan. Nej. Nå ja, der er den der mod på. Den er brugdagelig. Og jeg spiller Ticket Light. Det kan I lige se. Jeg kan lige bevise, at jeg spiller Ticket Light. Hvor står den nu? Stop den så. No condenser. SH kondensator. What the fuck? Det skider jeg på. Ud af det lort. Nej, jeg kan ikke komme op. Sætter lige sådan en der første omgang. Lige nu færdig med det jern. Gider det ikke. Simpelthen noget være møg. I med cobblestone. Og ja, det er så her vi bor. Vores lille farm. Og fastlandet derovre. Og så vores lille seje ø her. Kan gå hele vejen rundt om. Hele vejen. Og ja, det var lidt... Hvis I ikke har set de 2 forrige episoder, så må I hellere lige gå hen og se dem. Og ja, det er Home Sweet Home. Det er brugdagelig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lavede en dobbelt der. Det var nok fordi, så er der 4 der og 4 der. Lige nede i vores kælder, beundrer den dejlige gulvkælder. Ja, 4 stone. Det er til 1 stone brick. Laver stone brick op til 1 chillset. Så laver vi gulvet af det der. Se, man gør sådan her, man sætter en der. Og det ser dumt ud. Det må vi leve med. Se, så fjerner vi den her. Den gider vi nemlig ikke have mere. Og heller ikke den her. De skal være sådan nogle her. Sådan. Sætter sådan en her, og så... spooky lyd. Nej! Jeg gider jeg ikke. Kan I høre mig? Jeg gider jeg ikke. Kom nu. Kan man nu heller ikke, når man har en stump i hånden. Så mangler man jo også lige. Sådan gør man. Satinimio. Jeg tror lige, vi skifter den her ud først. Sådan. Sætter man sådan en, sådan en, og sådan en, og sådan en. Det er sgu sådan, man gør det.
går vi ned i kælderen. Hele vejen ned. Sætter 2 der. Og 1 der. Så 1. Nej, det var jo de forkerte. Åh. Så har vi 1, 2, 3. Det var dejligt. Går vi op og henter noget mere smoothstone. Det er færdigt. Det var godt. Du er fuld sving. Vi skal lige huske. 1, 2, 3, 4. Husk recipien. Den kan være meget svær at huske nu til dags. Nu til dagens sjællænder. Jeg er ikke racistisk mod sjællænder. Jeg elsker sjællænder. De er så dejligt bløde. Okay, det der det skulle ikke misforstås. Så tager vi den lige op i hånden. Går hele vejen ned i kælderen, siger 1, 2, 3 og 4. Går op, kigger i ovnen, venter på. Sådan. Så har vi noget Orton. Undskyld mig. Nej, nu er jeg fandme glemt at sætte timer på igen. Det må vi heller lige gøre. Ups, den skal derind. Så går vi ind i den herinde der. For helvede. 4 dem. Lav dem til 4 dem. Tager dem i hånden. Sætter vi den på. Hvor lang tid tror jeg vi har taget? Jeg tror vi sætter den på 13. Sådan. Og så begynder den at tælle ned. Den der. Nede i kælderen. Siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Og så går vi op igen. Går vi op, den er snart klar med 4 mere. Det var da fornemt. Så når så kigger jeg lige, hvordan vi nåede at se, om vi får brug for noget mere. Se, den tiden flyver sgu så afsted. Vi skal ikke stoppe. Det var bare noget, jeg havde lyst til at sige. Så går vi op igen. Kigger i ovnen og venter. Vi kan egentlig lige, vi kan lige sove. Vi spawner ikke i kælderen. Kom nu, siger vi. Yes! Vi spawner ikke i kælderen. Tag den! Lidt chill. Skal ind i ovnen. Tager de 4 derud. Trykker på E. Og ikke R. Så ned i kælderen. 1 der. 1, 2, 3. Går vi op igen. Kigger i ovnen. Der er 3 klar. Oh my god, altså. Og jeg kan også se, at vi har cheat mode, så det må jeg lige ultimate mode. Så er der nemlig magnet mode. Det gider vi ikke have til. Turn delete mode. Off. Nej, jeg tror vi tager den on. Jeg ved ikke, hvad den gør. Jukebox. Hvordan fanden laver man sådan en? 3 on diamant. Hvad fanden er det? Det var da også besværligt. Hvad fanden kan den? Jeg kigger bare lige i min ovn her. Vi venter lige på den. Den er færdig. Så kan vi lige kigge videre på den her. Hvad satan? Nå, det er sådan. Og så går vi ind igen.
Og en landmark, 2 diamond gears. Hvordan fanden laver man sådan en her? Nå, det gider den så ikke vise os. Guldblocks. Okay, minion stone. Shard of minion. Intent stone. Så skal vi fandme også få noget guld, altså. Satan. Hvis man ikke finder noget guld, så dur den ikke. Kom nu, bliv nu færdige. Kom nu. Ned mod kælderen. Så er gulvet hernede færdigt. Ikke mere det. Kun én ting tilbage. Nu skal der mines. Jeg tror lige vi laver nogle flere pickaxes. Nå, der lå 4 stone. Det var da bare en dejlig overraskelse. Jeg tager lige det der med, så laver vi lige der, og så det der. Nå, der var heller ikke mere, det passede jo perfekt. Så tager vi her. 1, 2, 3, 4. Så har vi altså crafting table. Så har vi også lige en masse sticks. Jeg tror, vi laver lige en mere. Så kan vi altid... Nej, vi laver sgu en mere. Så tager vi med, så vi kan lave nogle flere. Kisten. Der, så laver vi sådan der. Skal vi have... Ej, det gider ikke til. Adventure time. Går over. Vi går på fastlandet. Hua, hua. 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 Ciao. Det ser fandme nice ud. Det ser måske lidt åndssvagt ud. Nå, det var der, hvor vi har jo træ. Ja, så går vi over. Hold kæft, en kedelig ø. Den gider vi ikke være på. Vi går videre over. På fastlandet. Okay, jeg gider ikke til at tage noget kylling. Det tager for lang tid. Hvad satan? Fanden, der gider jeg sgu da ikke falde ned. Nå, nej, jeg har bugget. Herovre, der er noget marble. Her tror jeg gerne, jeg vil ned. Så bare med at komme ned. Det er måske lidt cheat, men altså, hvad pokker. I overlever. Skal fandme nok klare den. Bare vi står sammen i hårde tider, så skal I sataneme nok klare den. Kan jeg da godt love jer for. Vi kan ikke bare grave nedad. Okay, nu har vi gravet nok nedad. Det gider jeg ikke mere. Jeg kan ikke komme derud. Jo, hvorfor kan jeg ikke falde ned? Skød liv, jeg har mig. Jeg kan også bare gå over på den anden side og gøre det så. Tror jeg. Håber jeg kan komme over på den anden side.
Ja, jeg gad fandme ikke lige have det der jord mere. Ja, det var godt gået, Kåre. Nu sidder jeg her, helt alene. Hjælp! Hjælp en eller anden! Nej. Kan vi det? Nej, jeg gider ikke dø. Nej, jeg vil ikke dø. Jeg vil ikke. Nej. Det var jo også bare godt lavet, var. Skal vi spawn igen. Tak. Det havde jeg også meget brug for. Fanden er resten af mine ting hen? Nå, de ligger der. Fanden er det her også for et sted at spawn, mand? Altså, det der kan I ikke kalde cheat, jeg er sgu nødt til at komme væk på en eller anden måde. Og hvor fanden i helvede er mit sværd? Der var mit sværd. Hvor kom det fra? Så laver vi lige orden i et lort igen. Sådan. Klar til at gå på opdagelse. Helt uden kæmpe boks. Fedt nok, mand. Respekt for det. Hvad satan er det? Er det bare sådan en masse sten, der lige tror, den skal ligge der? Men det skal den slet ikke. Nej, altså nej. For helvede. Jeg gider ikke til at tage dit loot. Lort af kylling. Gå ned i minen. Vi løber mega stærkt ned i minen. Tager noget kobber. En hel masse kobber. Ja, det var da bare dejligt. Der var jo også noget kobber. Det var også dejligt. Jeg har tænkt mig at, i stedet for at have en hel masse kister på et tidspunkt, så vil jeg have sådan en, hvad er det nu, det hedder? Sådan et system der for Applied Energistics. Det så rigtig smart ud. Og ja. Så. Det har jeg tænkt mig at bruge, når jeg kommer længere. Så. Jeg kan lige hakke noget kul her, så går vi op i minen igen. For vi kan hakke noget mere kul et andet sted. Kæft, hvor sjovt. Sikke et grimmerhul. Ej. Nej. Ja, det går slet ikke. Slet ikke. Banshee. Marble. Det vil jeg sgu gerne have noget af. Det er jo brutalist med marble der. Det er en dejlig dreng. Frækkert tingest. Ja, nu lukker jeg min mund altså. Puha, gider det ikke mere. Og undskyld folkens, jeg kommer til at lave sådan den der fail med, at i stedet for at skrive Ticket Light Let's Play, så havde jeg kaldt det en Minecraft Let's Play. På grund af, at jeg var dum. Så
I må lige finde ud af, hvad I synes. Skal jeg fra nu af kalde det Take It Light Let's Play, eller skal jeg kalde det? Jo, jeg tror, jeg begynder fra nu af, så kalder jeg det Take It Light Let's Play. Eller bare Take It Let's Play. Så. Oh shit, Banshee. Oh fuck, jeg fik... Nej, jeg bliver nakket. Au. Kom her, din skelet, John. Det må jeg undskylde for, at jeg fik et chok. Jeg ved ikke hvorfor. Det var bare en kropsmåde at reagere på. Hvad fanden er det? Hvad satan er det? Nå, det er Quartz. Jeg gider ikke være her mere. Nå, men farvel, og tak fordi I så med for denne gang.